Goddag. Og så skal vi vist i gang. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg får mine ting frem. Sådan der. Ja, det var bedre. Og jeg er sulten. Ja. Jeg tror ikke, den virker. Stensvær? Ej, helt alt. Jeg vil gerne have stensvær. Gratis stensvær. Jeg kan nemlig bruge det. Det var jo stykker. Det er hele din skyld, Josh. Og hvis I undrer mig over, hvem jeg snakker til, så sidder han lige bag mig. Og til stille. Så sidder han lige bag mig. Se, nu peger jeg på dig. Og lad os så komme hjem med de her sådan stensvær. Og vi har fået bygget en lille smule videre på vores hus. Ikke ret meget. Og jeg har sagt til han også, at vi har spillet Tiger. Det skal han. Jeg har spillet det, men jeg har ikke optaget det. Jeg har ikke optaget noget episode med det endnu. Og læg mærke til at sige nu. Der skal nok komme andre videoer op end Minecraft. Shit, lyden er vist lidt høj. Options, sounds. Oh my god. It's so high. Måske for jeg har en lyd allerøverst. Nej, ikke op. Ned på 50 meter. Det er godt nok ikke meget frisk musik. Det er meget nedrigt. Hvis man er dårlig humør, kan man i hvert fald ikke høre den her musik. Hvad? Ja. Og hvis I undrer mig over, hvorfor jeg snakker med ham hele tiden, så er det for han hele tiden spørger mig om noget. Det ved jeg. Og nogle af de her episoder bliver lidt længere end de andre. Så er det fordi, ja. Jeg har ikke lyst til at filme dem så lange. For det er lang tid om upload. Og mig og Mikkel, vi bor eller så højt op i verden, man overhovedet kan. Og ham der sidder bag mig, han får også Minecraft på et eller andet tidspunkt. Han satser på næste måned, og så kommer han så også ind i vores faction. Men vi bor så, det her tag, det er så højt, man ikke kan placere blokke på det. Jeg prøver at placere blokke på det, og vi er over 256 blokke høje. Jeg gider ikke på skole. Hvad? Hvad det er jeg? Jeg er ligeglad med, at skal skifte skole. Jeg er så ligeglad med, at alle skoler skal skifte navn. Nej. Ja. Jo tak. Og så er tilbage. Nej. Det forsøger jeg at klippe ud. Det hun lige sagde. Det er vel ikke vigtigt. Har måske sagt hendes navn endnu. Og undskyld, jeg snikker op sådan hele tiden. Det er fordi jeg er begyndt at være snottet. Det er pænt belastende. Og hvis I se hvor dårlig jeg er til hvis I hvor dårlig jeg er til PvP, kan vi lige finde ud af det. Don't move in 5 seconds, boom. 5 seconds, don't move. Så lad os komme i gang med den meget dårlige PvP-team. Bum. Og der kommer også på et tidspunkt, hvor det kun bliver en mining, hvor jeg kun miner hele tiden. Men hvis I ikke gider at se det, så kan I bare skrive. Svær. Og det er ikke enchanted. Det er jeg faktisk ret ligeglad med. Hvordan fanden er det lige, han løber?
Han løber vildt sjovt, ham der. Nu er han væk, jo. Han ligner rent faktisk Steve. Han er også Steve. Se. Pepe. Pepe. Slår du ham ihjel, eller hvad? Jeg fik et skod. Ja, jeg fik et hoved. Gem det. Hvad hed han? Stop et eller andet hoved. Og den der bar, der var der nede i bunden, som der er 3, 2, 1 sekunder. Det er så lang tid, jeg ikke kan teleporte. Vi må ikke hente det her akvarium. Og nu må vi hellere skynde os væk og lade være med at snakke om mit akvarium lige nu, Josh. Og hvis jeg undrer, hvad hans YouTube-kanal hedder, så hedder den Josh Bayer. Mellem Josh og Bayer. Og hvis I ikke ved, hvordan man starter til Bayer, så er det B-E-J-E-R. Og jeg glemte at lægge nogle sværne i. Jeg ved godt, jeg godt kan gå imens, men jeg er perfektionist. Jeg elsker at lægge tingene i de rigtige kister. Og hvem der? Så kan vi begynde igen. Don't touch it. You don't kill me, bitch. I'm gonna kill you. Men jeg vil. Hej. Kan jeg få se, han gøslivet, mand. Leon. Kan lige kigge på ham? Jeg ved godt. Leon. Et eller andet. PvP-fis. Det er Leon. På ham! Au. Bollet bag. Au. Nej, hvad er din idiot? Undskyld, jeg snakker så grimt. Au. Nej, seriøst, dumme pige. Jeg er ved at dø. Det er ikke fair at slå på folk, der er ved at dø. Det er ikke fair. Har du slået en tøs? Det ved jeg. Matt døde, for jeg allerede var blevet slået på. Dumme pige. Slå mig ihjel. Men vi prøver igen. Okay, den har selv givet, jeg kan længere på min computer. Prøv at tænke på alle dem, der rent faktisk ikke ved, du sidder og filmer det der lige nu. Så kommer de bare med i videoen. Lad være med at pille ved mine ting. Og til jer, der også sidder og spiller med ham, I skal også lige vide, at det er ham, der filmer. Au, smut af. Og han siger ikke noget negativt om jer, medmindre I... Shit. Væk med mig. Jeg er død. Så I selv se, hvor dårlig jeg er til PvP. Han har fået en ryg, fandme meget. Ved du hvad? Jeg er simpelthen så dårlig til PvP, jeg ikke gider mere. Men jeg tror ikke, jeg vil lave den her video længere. Fordi der skal også være små korte videoer. Så jeg vil sige mange tak for at I så med, og I må have det godt. I må have det godt indtil næste episode. Hej hej.